Det her, det er en idiot. Og han hedder Jonas Riedel. Og han er rigtig, rigtig dum. Ej, jeg røg ned i hundelort. Jeg spiser den. Og det er så ham. Jonas, prøv at kigge ham. Der kunne I se hans ansigt, hvis I ikke lagde mærke til det. Han er ved at ryge ned i hundelorten. Men det er den 29. marts. Det sneer, som vi kan se. Det er rigtig noget der. Det er rigtig koldt. Så i morgen skulle vi så filme lidt ryster lidt med skærm, fordi jeg fryser. Ej, han ramte lorten! Og det var alt for i dag. Det var kun 1 minut. Men det var så også det. Vi ses. Den her bamse, Sej den der Minecraft. hund rykker Vi hovedet af. ses. Hej.